God aften og velkommen til sportsnyhederne. Det danske fodboldlandshold, der på lørdag møder Kroatien, er en sammenblokt flok fra hele Europa. Men denne gang er det faktisk lige før man kunne kalde holdet for All England. Hele 9 af spillerne tjener nemlig deres hyre i Storbritannien. For this match features an amazing squad. From Manchester United, Peter Schmeichel. From Derby County, Jacob Larenson. From West Ham United, Mark Reaper. From Bolton Wanderers, Pierre Fransen. From Everton Football Club, Klaus Thompson. From Tottenham Hotspurs, Alan Nielsen. And in front they have Brian Laudrup from Glasgow Rangers. And from Middlesbrough, Mikael Beck. Vi siger 0-0 og tilbage til virkeligheden. Det her er rent faktisk det danske landshold. Men de taler i øjeblikket med engelsk accent. Hele 9 af spillerne er nemlig kommet hjem fra Storbritannien. Jeg tror, at de sidste mange år er det blevet en utrolig attraktiv liga. Der er kommet udenlandske spillere til, man har hentet italienske spillere, man har brasilianske spillere og medierne søgelys i det hele taget. Det skyldes først og fremmest, at der er nok mange penge i det over, vil jeg tro. Selv de italienske spillere kommer til engelsk fodbold nu, ikke? Og det må ligesom indikere, at jamen, så er der rigtig mange penge, ikke? Mikael Beck flicks it across the pitch to Jakob Thomsen, who heads it down to Mark Reaper. Mark Reaper shoots and it's over the bar. Det får så en dominoeffekt, ikke? Lige snart der kommer stjernespillere og så videre, ikke? Jamen, så kommer de mindre kendte spillere, som os andre. Og så det er jo fantastisk at møde Cancela den ene weekend og Ravanelli den anden weekend, ikke? Og Mikael Beck den tredje weekend, ikke? Så. Peter, hvis du frit kunne vælge på alle hylder i Europa, hvad for et land vil du så helst spille i? Så vil jeg spille i England. Hvorfor det? Jeg synes, det er en spændende liga. Der er utroligt mange gode spillere derovre. God atmosfære på stadion. Økonomisk er det også en god liga. Laudrup looks for an opening. He finds it in Fransen. Fransen chests it down. It's Thompson to shoot. And Michael cleans up the ball. No problem. For mig at se, så var det menneskelige klart tungest. For jeg tror på, at har man det godt uden for banen, så er man også i stand til at yde 100% inden for banen. Så er det ligegyldigt, hvor mange penge det giver ind. Din favoritklub? Ja, det er Liverpool, men den kommer jeg næppe til. And here comes Laudrup. Oh, what a shot. The All England team is up 1-0. I morgen tidlig rejser fodboldlandsholdet til, ikke til England, men til Kroatien, hvor man laver de sidste justeringer. Viums succesrige håndboldhold risikerer at blive splittet. Landsholdsspilleren Ian Marco Faux meddelte i dag, at han forlader klubben, men han er ikke den eneste, der er på vej væk. Virums landsholdsspiller Ian Marco Faux har pakket tasken til en ny håndboldfremtid i udlandet. Han har netop meddelt Virum, at han skifter klub til sommer. Jeg er ret overbevist om, at jeg tager til udlandet. Jeg ligger i en forhandlingssituation i øjeblikket og får et meget spændende tilbud, men jeg vil ligesom godt have det på skrift, før jeg ligesom offentliggør, hvor jeg skal ind. Så du er tabt for Virum efter den her sæson? Ja, det er jeg næsten 100% sikker på, ja. Er det sydpå, eller er det Flensborg? Det er ikke Tyskland, så meget vil jeg godt råbe, men ellers så synes jeg, det er meget interessant. Jeg håber virkelig, at det går hjem. Nyheden om stregspillerens farvel til Virum kommer som en overraskelse her blot 4 dage efter, at holdet kvalificerede sig til EHF-finalen mod Flensburg. Det er måske også en meget god afslutning, at man har prøvet at spille en Europacup-finale. Det kan godt blive svært rent motivationsmæssigt til næste år at skulle igen den samme mølle med de samme turneringskampe og helst skulle have succes i Europacupen. Men selvfølgelig gør det også, at succesen gør, at det muligvis at vi mister nogle spillere. I dag ved middagstid samledes Virum-spillerne for at drage til DM-kvartfinalen mod Bjerringbro. Og blandt holdkammeraterne er der forståelse for Foghs beslutning. Det er altid sørgeligt, men jeg under ham det bedste. Altså. Jeg tror, at det er den rigtige tidspunkt, at han tager afsted. Han har spillet Virum hele sit liv, ikke? Og har virkelig givet meget til klubben, så jeg synes, at det er allerede rimeligt, at han rykker nu. Men Virum risikerer også at miste landsholdsspillerne Claus Bruun Jørgensen og Peter Nørklit, som klubben forhandler med i øjeblikket. Deres kontrakter udløber nemlig til sommer. Claus er ikke helt 100% færdig forhandlet, men Mads Storgaard har vi i klubben de næste 2 år i hvert fald. Og en Peter Nørklit? Det regner vi med og satser på, at den får vi på plads her inden for kort tid. Hvis tilbuddet byder sig, så vil jeg ikke sige nej. Regner du med at være her efter sommerferien? Det ved jeg ikke. Det får vi jo at se, ikke? Og så kørte Virumbussen ellers til Jylland, hvor holdet her til aften spillede DM-kvartfinale mod Bjerringbro KFUM. Chancen som videomand gik i dag til Claus Bruun Jørgensen, men det havde nu ingen sammenhæng med bomben nogle få timer forinden. Claus Bruun har en dårlig skulder.
Men de øvrige bombemænd var med i kvartfinalen i Bjerringbro, og her netop en af dem, Ian Marcofo, til 9-8 til Virum. Holdene fulgtes pænt ad. Her der spillede 20 minutter. Frank Hovgaard fra Bjerringbro, 11-11. Men i de sidste minutter af første halvleg sagde IHF-finalisterne farvel og tak. 2-metermanden Jeppe Havgaard til 17-13. Minuttet efter, alle genvordighederne glemt, Ian Marcofo til 18-14. Og inden pausen kan endnu en landsholdsspiller, Mads Storgaard, bringe Virum på 19-14. Det går helt efter planen. Men Virum havde tilsyneladende ikke brugt pausen til at diskutere kampen. Bjerringbro åd forspringet, Jesper Holmris, 21-21, 7 minutter ind i anden halvleg. Og midt i anden halvleg er Virums stjerner nede. Først Jeppe Havgaard i paraderne, kvikt kontraspil, og Allan Filtenborg kan bringe Bjerringbro på 26-24. Her mangler der så ganske få minutter af kampen. Bjerringbro foran 31-30, men Lars Rasmussen får udlignet. Og i det sidste minut sikrer Ian Marcofo, hvem ellers, sejren til Virum. 32-31, Virum i semifinalen. Og vi skal til fodbold, en fodboldnyhed. Fodboldspilleren Søren Ruhoff har i dag skrevet kontrakt med AB. Den tidligere Hvidovre-spiller var ellers så sent som i formiddag til prøvetræning hos OB. Men da fynboerne sagde nej tak, skyndte AB sig at tegne kontrakt med Ruhoff. Kontrakten gælder frem til sommeren 98. Her til aften spillede Holte og Gentofte den tredje DM-finale i mændenes volleyball. Holte havde vundet de to første kampe, så for Gentofte var det såre enkelt i aften. Det var vind eller forsvind. Gentofte fik en drømmestart. Her et godt smash af Henrik Kær, og Gentofte er foran 12-6 i første sæt. Og så til en af kampens bedste dueller. Gentofte har sætbold ved stillingen 14-6. Holdespillerne havde problemer med at finde den sædvanlige spillerytme. Alt for mange oplagte chancer blev sjusket væk. Også denne. Bolden går ud, og første sæt går til Gentofte 15-6. Gentofte vinder andet sæt med de samme cifre, og her kommer de foran 8-2 i tredje sæt. Men så vågner holdespillerne pludselig op til dåd. De får udlignet Gentoftes forspring og vinder tredje sæt 15-9. Kampen er igen helt åben. Fjerde sæt blev en sand gyser. Begge hold viste fremragende finalespil. Her smasser Anders Luxhøj og udligner til 8-8. Men så rykker Gentofte. Stillingen er 14-9, og den bold går ud. De regerende mester fra Gentofte vinder meget overraskende 3-1, og de to hold skal ud i en fjerde DM-finale. Og den spilles på tirsdag i Gentofte. Vi skal til NBA basketball. Chicago Bulls har været totalt overlegne i denne sæson, men i går kom Chicago-tyrene på overarbejde, da de mødte Dallas Mavericks. Mavericks var anset for en svag modstander, og Michael Jordan og Dennis Rodman arbejder også flot sammen i starten. Her Rodman, der udgik med en knæskade i sidste kvarter, han er færdig i grundspillet. Men så tog Michael Finley fra Mavericks fat. Først reducerer han. Og der var mere i Finley. I det næste kvarter bringer han Mavericks foran 57-56. Bulls var rystet. Men Michael Jordan holder hovedet koldt. Her får han bolden i kurven. Bulls foran 63-62. Så viste Steve Kerr sin høje klasse. 3 point scoring, Bulls foran 80-78. Og Kerr kunne mere. Her bringer han Bulls foran 84-80, og Bulls vinder kampen 94-92 med stort besvær. Ikke flere sportsnyheder i dag. TV2 Sporten ønsker dem en god påske. Og skulle de få lyst til lidt motion, så kan vi anbefale speedskiing. I denne familievenlige idrætsgren satte franskmanden Philippe Billy i dag verdensrekord med hastigheden 244 km i timen. Måske var det noget for svigermor.
Thank you.